Og så er det det her billede, og det er igen surrealistisk, det er to, der kører sig hinanden. Og så er der opstået figurer ude i kanten, dengang lidt langt, men det er nogle truende, de der truende figurer, og det er vildsvinene. Vi har sådan set ørne, ulve, ørne og vildsvin, som trænger ind i landet, og som vi er af med. Og de der vildsvin, men hvad er det for nogle? Det er nogle andre vildsvin. Og det er sådan nogle, der kommer, ja, ligesom med regimenter af. Her kan vi se, at et eller andet er en række trolde, eller hvad er det, der er. Der kommer måske noget hele kriger hernede fra, også noget andet af den slags fra nogle figurer. Er det Tyskland, og er det Rom, Pæven og sådan noget. Men det, der sådan sker, det er, at vi har sagt luder, og så det krydser jeg så ud. Det er det, de sådan kan komme med. Ikke? Og så er det, de vil skabe, det er den der regnrække, den bliver grøn herinde. Ikke? Og der så vi ham der fra Mundslet, der gik på tv med det der bitch. Det var også sådan en luder, som man fik lov til at sidde og brede ud. Den havde lavet en bitch, den der fra Tyskland med. Det der, der har jeg selv været udsat for det på gaden, og blev kaldt en luder. Det var en vinter, jeg kom ud i min råskindspælse, eller lamskindspælse, eller jeg skulle på den anden side. Og var så var det en, der stansede og sagde det. Men nu, det jeg forstår det, det er også, ikke? Fordi det er noget, der har været, der har berørt os, ikke? Og så er det dukket op. Men de der, de er der, så forskellige det end er, de der figurer, der hører sig hinanden. Og så går der sådan den der kronhjort rundt. Også fordi jeg ved jo ikke egentlig helt, hvad der er med det, men den der kronhjort opstår på hende. Som også sådan en del af alt det, der sker, ikke? Altså vildsvinene. Det kan også være dem, det handler om, og ikke de andre figurer. Og så kronhjorten, hvad møder den? Den møder de vildsvin. Og så, altså sådan et billede, altså aldrig et eller andet bestemt statement, men noget, der griber fat i hinanden, forskellige historier. Men her er det jo selvfølgelig også en kritik af renheden, det hedder renhedskritikken, at det her, at der skal være den renhed hele tiden hos folk, hvor de ikke lever deres liv på en måde, hvor kvinderne ikke også være herude, at vi skal være syndsobjekter. Ja, det kan vi jo også se, det handler om, og så kærligheden også, den kan også blive angrebet. Og her, det hedder forsamlingsfrihed.